Hej Niklas. Hej. Hvad er klokken lokaltid? Klokken den er 20 minutter over 9. Hvor vi sidder i London, i Heathrow Airport. Og her skal vi sidde i 4 timer nu, frem til klokken 1. Hvordan er turen over gået? Det har været roligt. Jeg har fået en lille lur, og det har været det. Det var godt. Det var også gået overraskende hurtigt. Men nu venter der 16 timer nu. Nej, 14 timer endnu. Og så er vi fremme. Det var godt. Fint. Sådan er det. Sådan nu. Sådan nu. Står vi. Point of no return. Porten til Canada. Porten til Canada. Porten lige der. Ja. Vi er i kvarter på Vancouver. Vi sidder i flyveren. Der er meget turbulent. Det er status lige pt. Hvor længe er vi fløjet? 11 har vi. 11 timer. Så vi fløjet videre. Hvordan er humøret? Det er godt. Det er højt. Vi er ved at være der. Og vi har set Toy Story. Så det er perfekt. Maden? Det er lort. Maden har været rigtig lort. På en lille tortilla wrap med lammekød. Fattigt det var. Var det slet. Ellers har vi ikke. Det er noget lækker. Det er noget lækker. Super. Så nu skal Over vi and out. Vi skal ud og finde vores bagage om lidt. Og finde et lille hotel. Den morgen tidligt. Finder vi en bus til stedet der. Så det er godt nok. Goddag, og velkommen til vores hotel. Eller A3. Sådan. Hvad synes du om det til videre? Jamen, det ligger et utroligt godt sted til. Ja. Det gør det. Og det ser hyggeligt ud. Der er en masse underlige mennesker. Det kan man leve med. Det er lige et princip om. Og det er gratis. Det er gratis. Og for lige at demonstrere, det er et ret underligt sted det her. Lige noget, der blev besat. Tilbage i 60'erne. Du er helt ret. Over and out.